Mit navn er Simon, og jeg har valgt at analysere Counter-Strike Global Offensive. Først en lille præsentation af det her skydespil. Ja, som sagt, så er det et skydespil, og det er det nyeste spil i serien. Der er mange forskellige måder at spille det her spil på. Man kan få enten spille noget, der hedder casual, hvor man bare spiller et hold mod hinanden, to hold mod hinanden, og når man dør, så dør man indtil den næste runde er klar. Så er der også noget, der hedder, for eksempel noget, der hedder Deathmatch. Det er sådan noget med, hvor det egentlig bare gælder om at få skudt flest mulige, og så snart man dør, så bliver man genoplevet med det samme igen. Men det her casual er, det går ud på, der er to hold, og de kæmper som sagt mod hinanden. Det her spil er et meget populært spil, og det er det nyeste i Counter-Strike-serien. Genren er actionspil, og det er det blandt andet fordi, at det er vind eller forsvind, som er et udtryk, man kan sige. Og det foregår i det fænomenologiske rum, og det betyder, at det er oplevelsen af at være der selv, og man ikke rigtig kan pause spillet, og man skal tænke hurtigt, og man kan ikke lige pause spillet og lige tænke over, hvad det er, man vil gøre. Og det giver så den her virkelige følelse af at spille spillet, og at være der selv. Hvis vi kigger på perspektivering, så ved fokuseringen, der er det indre fokusation, man er der som første person, og man er der midt i handlingen. Kameraføringen foregår kun i subjektive kameraføringer. Dog er der lidt montage, men det er kun ved nogle eksklusive missioner, som er der. Og lyden, der er mange synkrone lyde, og ikke så mange asynkrone lyde. Men de her synkrone lyde, det er lyde, du selv laver. Man kan enten vælge at løbe, eller liste i det her spil her. Og når man løber, så giver det nogle lyde, som får det til at lyde som om, at man løber. Og det samme når man lister, så er det samme tempo, som når man lister i virkeligheden. Og så en anden synkron lyd, det er, når man skyder med sit våben. Det er også en handling, man selv laver. Genlader sit våben. Det er også en handling, man selv kan lave, når man ikke har flere i sit magasin, så genlader den selv. Men man kan også godt vælge at genlade, når man for eksempel kun har skudt 5 patroner af. Ja, som sagt, så er der ikke så mange asynkrone lyde. Hvis jeg helt husker rigtigt, så er der faktisk kun én bane, hvor der er lidt baggrundsmusik, når man går forbi sådan et marked. Det er en meget stor modtagergruppe, som er her. Og det er den største gruppe, det er fra 15 til 25 år. Og det er alt fra amatører til professionelle, som spiller det her. Og faktisk så er der blevet lavet konkurrencer, som er rigtig, rigtig store. Altså nogle af de største koncerter har haft mindre tilskuere end det her. Og det går simpelthen ud på, at der er professionelle hold, som spiller mod hinanden, og som går videre i turneringer, og så kommer der en finale selvfølgelig til sidst. Og der er faktisk gået rigtig meget sport i det her, og det bliver faktisk kaldt en e-sport nu. Hvis man kigger på personfremstillingen, så er der to hold. Der er antiterroristerne og terroristerne. Og antiterroristerne er det gode hold. Og deres formål, man vælger sig selv, hvilket hold man vil være på. Og formålet ved antiterroristerne, det er at forhindre, eller dræbe terroristerne, og forhindre dem i at plante en bombe. Og terroristernes formål, det er at plante den her bombe her, eller få udryddet antiterroristerne. Og temaet, det vil jeg sige, er terrorisme og antiterrorisme, og det er det jo selvfølgelig fordi, at det handler om. Det handler om enten at være en antiterrorist, eller at være en terrorist. Men samtidig så er der ikke nogen kritik over at være terrorist for eksempel i det her spil,
fordi at ja, der er ikke noget negativt syn på dem, og de taber ikke altid. Det er spilleren, som er afhængig af, hvem der vinder jo. Så der er ikke nogen kritik, og der bliver ikke sagt noget dårligt om terroristerne. Og det samme med antiterroristerne. Hvis man kigger på, om der er andre spil, som ligner, så er der faktisk rigtig mange spil, som ligner Counter-Strike. For eksempel er der Call of Duty. Det ligner meget i de grove træk, da det også er et skydespil. Men det for eksempel så foregår Counter-Strike Global Offensive i nutiden, hvor at det nyeste Call of Duty, hvis man sammenligner på de to nyeste spil fra de to serier, så foregår Call of Duty for eksempel i fremtiden, og der er mange flere, hvad skal man sige, frynsegoder, og våbne er højteknologiske.